I går har jeg haft lang snak af det der, fordi jeg har ved godt, jeg har været ude til Harpenhusen før. Og det har de set før, ikke? Og de har kontaktet mig ingen billeder. Og nu har jeg sat ned til det der 9,5, og det er billeder på, og nu er det meget interesseret. Og bare rigtig de op så hurtigt, og det er det normale hurtigt for 3.000. Nej, men de har altså, de er 99 om året på sin samtale, de køber det, så bliver det fuldt pris. Du skal bare sige, som, altså, at det har været i går, og der har kigget på det, og